Liberal Alliances 2025-plan skaber vækst på landet. Og for landbrugets vedkommende, der er det nødvendigt. Vi overimplementerer EU-regler. Vi gødsker 37% mindre end tyskerne. Vi har en anden omregningsfaktor for antal dyreenheder per hektar. Vi kan ikke engang længere producere vores eget korn til at bage brød. Det importerer vi. Ja, ikke engang byggen kan bruges til at brygge øl. Og nu kører vi så også grisene til Polen og slagter den, så der ryger arbejdspladser ud af Danmark i stride strømme. Det er dumt. Det er ærgerligt. Danmark burde være et landbrugsland i langt højere grad.